And I. I say, come on. You're outside. Yeah, yeah. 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 Okay. It's a tough one.
Det er da ret interessant. Mm. Hvad med dig, Sky? Nej, jeg ser ikke, at jeg er så glad for gulderødderne. Nej, men jeg tror simpelthen, de er for... Ja. Ah, den er svær. Ej, det er du lang tid op, Sky. Ej, hvorfor I bare alle de andre så? Det er selvbetjening. De skal simpelthen bare være mundrette. Ja. Hvorfor er den helt ude? Det er sjovt, lige snart de har været nede, så man ser, man ja, ikke så. Hvis der en anden har rørt ved den og sådan. Nej, det findes det heller ikke. Nej. Så er det ikke godt nok. Men så kan jeg ikke lov at selv tage, når jeg gruede den. Men er det fordi mine handsker nu har rørt ved den, som har... Ja, så prøv lige at skyde dem, ikke? Ej, ja. Det er også håndfuld også. Det er bare sådan her, der ikke er fået så mange. Og hvem skal have den sidste? Der var en, der gerne ville. Ja, ja. Det er lidt om. Oh. Ej, så smed hun. Åh, oh, ja. Ja, det er så sjovt. Ja.
Ja. Yeah, well, you tried. Awesome. Whoopsie.
Oha. Oha. Yeah, yeah, yeah. You made it up. Top of the goats, top of the mountain. Me no. Sasha. Yeah. What the? Yeah, the flood. Oh. Yeah, the god. Look at you. Yeah, yeah, yeah. Mountain goats. Yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. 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 Up high. Yeah. Oh. Oh, Milo. Yeah, det er også første gang jeg har set det. Ja, jeg tænkte, jeg ville se, om jeg kunne lokke dem op, og så lykkedes det. For første gang. Hvad snakker jeg? Ja, ja, ja. Ja, ja. Han har også været op. Come here. Yeah.
Den lugter ikke noget. Hvad er det? Det er en sommerfugl. Nå, ja, nu kan jeg se den. Ej, det er jo næsten forår, så. Ja. Den må have siddet inde i, i redekassen. Ja, hold op. Nå. Ja, det er lidt lidt spændt. Jeg tror, jeg tager den med ind og sætter den ind. Ja. Yeah. Can you get down again?
Ja, men om jeg. Ja, ja. Ja. Jeg kom det løbende. Ja, altså. Ja, ja, ja. Hey, siesta. You're relaxing. Yeah, yeah, yeah. Milo. Oh, Milo. Yum, yum, yum.